Og Mogensen er sponsor i NFO, fordi at vi godt kan lide at komme ud og mingle os med kunderne her på Lolland-Falster og få en masse gode oplevelser. Vi er også rigtig, rigtig glade for, at Mogensen er NFO-partner her i vores store netværk. Både på håndbolden, med vores netværksmøder om morgenen, og vores gå-hjem-møder, vores øvrige arrangementer og vores NFO-koncerter. Og så er vi også sponsor på grund af det her. NFO har det bedste publikum i Danmark, og der er altid god stemning i hallen. Som du siger, ja, vi kan mødes på rigtig, rigtig mange forskellige platforme, Blå & Falster, og vi står for rigtig mange af dem. Og vi er glade for loyale, stabile partnere, der har været med i en årrække. Det er der, hvor netværket det virkelig får sin effektivitet, og hvor man virkelig får noget ud af det. Fordi netværk, det er også tillid, som skal skabes, og det gør man kun ved at blive set flere gange. Så tak fordi I kommer hver eneste gang. Det er ikke som vi skal tage med.